Hej og velkommen til den her video. I dag så skal vi spille noget mere Minecraft her på kanalen. Og lige nu så tænker jeg nok, hvorfor står du i drøm sammen med, ja lad os bare sige, nogle zombier? Det er fordi, at I har måske set sådan nogle videoer, hvor at der står 100 mennesker eller en gorilla. Men Lexi, der er jo ikke gorilla i Minecraft lige præcis, så derfor har jeg brugt lidt min egen taktik her, hvor vi starter med 15 zombier, og så i næste video, så kan det være, at vi kommer med 30, og så op til 100. Så inden vi lige går i gang her med videoen, så kunne det være super fedt, I lige smider et like og subscribe, og fyr lige kommentar af, hvor godt I tror, jeg klarer det. Og om jeg klarer det. Det bliver ekstremt spændende det der. Og så også hvor mange vi skal tage næste gang. Så jeg tænker, at vi bare går i gang nu. Okay. Den der baby zombie, den skal vi ikke have en del af. Okay, shit, det går ikke så godt lige nu. Så det må måske. Og jeg døde lige før. Shit, jeg brænder. Oh shit, baby zombie her. Jeg er lidt kugt her. Et liv. Shit. Det er svært det her. Okay. 2 liv. Det må gerne udskyde. De der baby zombier, de er ekstremt irriterende. Der, kom nu. Nej, ikke stop. Et liv. Shit. Der. Heldigvis lidt langsomt her. Nogle af dem brænder. Der. Ja. Okay, de skader rimelig. Og I kan se, det eneste, der har det her, så. Det var fedt, hvis man lige har sådan en string potion. Der virker som om der er et hul. Jeg skal lige rette det til her, så ikke. Og få min svær virkelig i stykker. Altså hvis min tule går i stykker, så er det virkelig kult. Hvorfor går de så hurtigt i stykker? Ja, jeg ved godt, det er en træsvær eller der, men. Okay. Der gik den i stykker, men der er 3 tilbage. Jeg tror, vi har den. Okay. Den sidste tager vi. Vi smider alt vores mad. Vi har smidt alle vores ting der. Vi har ingenting på os. Og det er en zombie. Skal vi lige gøre slow her? Kom tilbage. Der, okay. Jeg tror vi har den. Jeg ved ikke helt, hvad vi laver lige nu. Vi leger bare lidt måske. Vi går lige herhen. Det er masser af ting, som det. Det når vi ikke. Jeg skal prøve at trappe den. Lad os prøve at trappe den. Okay, vi skal finde et sted. Lad os prøve at få den her. Der er 2. Nå, shit. Vi skal finde et sted, hvor der er. Men nej. Det er ikke engang. Hvor er det? Han blev.
Jeg vil betrapper den her, så gør jeg. Nej, den er ikke dum. Den er virkelig ikke dum. Her kan trappe den. Lad os se. Du er så på. Der, lad os prøve at trappe den. Vi skal trappe den. Vi siger lidt længere rundt. Nej. Er der et eller andet? Lige der, okay, lad os, vi trapper nu. Nej. Trapper her. Nej. Okay, det er meget nej der. Nej. Kom her. Vi skal prøve at trappe den. Det er umuligt at trappe den. Zombie er virkelig klogest. Vi står bare lige her. Kom nu, zombie. Had you. Det er den ven, Lars. Gulerod. Jeg tager min gulerod. Bang! Ja, og jeg tænker faktisk, det her var det for den her video. Jeg ved godt, det ikke blev en lang video den her gang, men jeg synes, den blev rigtig god. Og husk at skrive i kommentarfeltet, hvor mange vi skal tage næste gang. Så vi ses i næste video. Adios.